Damer og herrer, live for første gang i det poetiske bureau, det samlede krus Lucifer. Thank you.
strange.
Vi er jo foreløbig Kruxus i Fili, og jeg er idiot i en maske på gitaren. Tak, tak. På gitaren har vi Louise Bæk. Ja, præcis. Og på violin Kirsten Martag. Tak skal jeg. Vi spiller igen i helvede.